Godmorgen venner, og velkommen til den her video. Jeg er pisse tørstig. Lækkert. Jeg står slet ikke, hvad jeg laver ind i køleskabet. Ej, velkommen tilbage til min kanal. I dag er det simpelthen søndag, og jeg tænkte, at jeg vil tage med på sådan en lidt hyggelig, men samtidig også praktisk søndag. Jeg føler, at jeg har en masse små ting, jeg skal have styr på i dag, inden vi går ind i en ny uge. Og samtidig med det, så er det bare sindssygt langt siden, jeg har ryddet ordentligt op i min lejlighed. Så det skal vi i dag. Den her video i dag er altså lavet i samarbejde med Molly, og det er jeg ret excited over. Hvis du er en type ligesom mig, der rigtig godt kan lide at shoppe online, og i hvert fald rigtig godt kan lide at få noget rabat, så det er altså en app lige for dig. Appen er altså gratis, og den kan du altså downloade både til din smartphone og til din computer. Jeg er i hvert fald typen, når jeg shopper og endelig finder det, jeg sådan gerne vil have på en hjemmeside, så søger jeg hele nettet rundt efter en rabatkode. Det kan både være på Instagram efter influencer. Jeg er også medlem af forskellige Facebook-grupper, hvor folk deler rabatkoder. Jeg googler også på nettet, og det nogle gange kan det godt tage en lille smule lang tid, og det hjælper Molly altså rimelig meget. Skal du altså lige aktivere den på den browser, du bruger. Og derefter kommer der altså et lille Molly-ikon på din browser. Du kan både se de rabatkoder, du kan bruge og hvad du kan spare. Du kan samtidig også tjekke de anmeldelser, der er inde på hjemmesiden, hvis nu det er en hjemmeside, du ikke har købt fra før, og er lidt usikker på, om den egentlig er ægte. Og så kan jeg for eksempel også se, at din artikel ikke er e-mærket. Og så kommer den altså op med de bedste rabatkoder, du kan finde. Som sagt, appen er fuldstændig gratis og hjælper bare helt vildt meget. Især hvis man er typen, der shopper lige lidt online. Men der vil altså være et link lige ned i min beskrivelsesboks, hvor du kan hente appen, hvis nu det lyder som noget for dig. Og på sådan en søndag, der kan man jo godt lide at shoppe lidt, ikke? Jeg har ret mange ting, jeg godt kunne tænke mig. Men det første, jeg rigtig godt kunne tænke mig, det er altså at få noget morgenmad, fordi jeg er rimelig sulten og har ligget i min seng lige lidt for længe. Det var jo faktisk derfor, vi gik ind i køleskabet, tænkte jeg, vi skal lave som eggs. Jeg tror faktisk, jeg vil lave 2 spejlæg og noget ristebrød. Det lyder ret lækkert. Så jeg kreerede mormor her i et glas hyldeblomst safte vand, og så er jeg altså gået i gang med at se Lærkevej. Skal jeg være ærlig, så tror jeg, det er 7. gang, jeg ser den serie. Måske mere, hvis den er mega genial, og det er ret hyggeligt sådan at have noget kørende i baggrunden, det kan jeg ret godt lide. Så måske skulle jeg have taget noget bestik. Hvorfor fanden har jeg ikke gjort det? Jeg tænker faktisk, at jeg vil få sat en vask over i dag med sengetøj og klude og alt det fede. Men jeg tænkte faktisk lige, at jeg vil lave en iskaffe. Jeg har jo købt en kaffemaskine. Grunden til, at jeg købte en kaffemaskine, var faktisk fordi, at jeg godt kunne tænke mig at servere sådan lidt noget lækker kaffe, når min familie eller veninder er på besøg. Jeg drikker jo normalt ikke kaffe selv, så man kunne måske tænke, at det var lidt underligt, at jeg gad at købe sådan en. Jeg købte faktisk inde på noget, der hedder Kaffekapslen. Og den her maskine med 2 smage, som var almindelig kaffe og kaffe latte, kostede altså 250 kr., hvilket jeg synes var ret billigt. Så har jeg selv købt
sådan nogle espresso for kaffe shop ice caramel latte. Og jeg lavede en forleden, det var min første iskaffe, jeg har lavet i den her lejlighed. Andet end jeg også har sådan noget iskaffe karamel fra det her mærke, som jeg helst ikke udtaler hedder. Men min første iskaffe med kaffe i. Og jeg tænkte lige, at jeg vil lave en, for den smagte faktisk super godt. Som sagt, så var det anden gang, at jeg lavede en iskaffe, så sådan... Jeg tror ikke, jeg har fundet sådan den perfekte iskaffe nu. Den smagte super godt, men det kunne godt være, at man sidder, når man sådan lærer lidt mere. Men jeg vil egentlig proppe noget Bodylab Zero Topping Salted Caramel i. Jeg synes, det hjælper en lille smule at få sådan noget i. Det ser sådan lidt lækkert ud. Jeg kan godt tænke mig at finde sådan noget rigtigt. Ej, der kommer en kæmpe edderkop på mig. Nej. Det er det værste meget. Åh, den ulækker. Okay, jeg overdrev måske lidt, da jeg sagde kæmpe, men den er ultra klam. Jeg hader at dræbe edderkopper og dyr. Jeg får det fysisk dårligt indeni. Så jeg prøver altid at se, om jeg kan redde dem på den måde, at jeg smider dem udenfor. Kender I det der, når man føler, at der er noget, der kravler på en, og det gør der jo egentlig ikke. Og så gjorde der faktisk, altså, super klamt. Lille ven. Hvis du kravler op her, kan... Ej. Så kan det være, at jeg kan redde dit lorteliv. Hvorfor? Seriøst. Jeg prøver at redde dig. Lad mig lige... Kom ud i naturen. Se, hvad er her? Ja, ikke kom ind igen. Det kan jeg synes slet ikke komme over det der. Det var... Klamme. Og jeg kan overhovedet huske, hvad der er ved at sige. Det er en masse isterninger. Det der ved den her kaffemaskine, det er, at det er sådan nogle kapsler. Man kan faktisk også bare købe dem i Bilka og Føtex, tror jeg det er. Den skal bare i. Lukker vi, og så sætter vi bare this one og trykker her. Og så plejer jeg faktisk bare at bruge havredrik. Jeg plejer til at købe den her for naturligt. Den synes jeg faktisk er ret fin. Jeg synes faktisk, den smager sådan en lille smule meget af kaffe, men jeg har heller ikke været vant til at drikke kaffe før. Men jeg synes, det er en virkelig god sådan startermåde at begynde at drikke kaffe på. Og så er det mega let at lave, og jeg faktisk var ret glad for den her indtil videre. Jeg havde også familiefødselsdag for nogle uger siden. Lavet kaffe og kaffe latte og kakao på den. Røvsmart. Jeg er ret glad for den. Og så synes jeg faktisk bare, at det var en helt vildt god pris forhold til, at jeg ikke gider at give 500-600 kroner for en kaffemaskine, som jeg ikke bruger dagligt. Der synes jeg, det her var helt perfekt. Vi har gået og drikke lidt på den. Og så skal jeg altså lige nu have sat en vask over. Klokken er simpelthen blevet 12. Jeg har fået gjort mig lidt mere klar til dagen. Stadig i lidt hyggelige bukser og tænker egentlig, at jeg vil tage ned og handle. Prøve sådan at få handlet til det meste af næste uge. Har lige kigget lidt rundt på tilbudsavisen, hvad der er, og dannet mig et overblik over, hvad jeg cirka tænker, jeg skal købe. Og så skal jeg lige ned med en pakke, som skal retur. Samtidig med det, så har jeg en masse ting her. Undtagen saksen. Som skal ned i kælderen, som er noget badetøj, sommertøj, nogle flag og så videre. Det tænker jeg også bare lige, at jeg kunne få gjort med det samme, sådan så at jeg, når jeg kommer hjem, kan starte på noget frokost, og så kan begynde sådan at rydde op ude i køkkenet. Jeg tænker nemlig at tage sådan værelse sådan lidt af gang i dag. Og jeg har fået clearet denne her ret sengen og nyt sengetøj. Og så tænker jeg nemlig, at jeg vil få støvsuget og så videre. Måske også vaske paneler, de er ret klamme. Men sådan nogle ting, det er virkelig lang tid, jeg har gjort det, og jeg har virkelig udskudt det længe, fordi at jeg tænkte, ej, det skal jeg have med i min flytteblok, men at det er så lige meget, der ikke nogen, der gider se mig i vaskegulvet 40 gange. Så nu tænker jeg bare, at jeg skal have det gjort nu. Men jeg tænker altså, at jeg vil tage ned og handle først. Det er planen. God plan. Tak. Tak, Mia. Jeg har faktisk tænkt mig at tage ned og handle det supermarked, der hedder 365, og det har jeg aldrig prøvet før. Jeg anede faktisk ikke, der var noget, der hed det, før der var nogen, der skrev det i månedens indkøb, jeg har lavet. Og så fandt jeg ud af, at der lå en ret tæt på, hvor jeg er flyttet. Så den tænker jeg, at jeg skal have prøvet for første gang i dag, og se om det kan et eller andet. Så altid med en god lydbog eller podcast i ørerne. Så er det sgu. Så lad os se, hvad det kan.
Okay, så er jeg home again, efter at have været ude at handle, og min første tur i 365-butikken. Jeg havde kigget på tilbudsvisen, så jeg vidste cirka, hvad der var, og hvad jeg sådan cirka ville have. Men det overrasker mig, hver gang jeg handler, hvor dyre tingene er blevet. Så er den altså sådan helt sindssygt dyre. Det eneste, jeg ved, jeg skulle købe, jeg ikke fik med hjem, det var avocadoer. Og der var ikke, altså, en eneste avocado eller pakke, der var nogenlunde spiseklar, og det gad jeg simpelthen ikke at købe. Så det var faktisk det eneste, jeg vidste, var lidt øv. Men jeg kommer til at filme en måneds indkøb i september måned, hvor at jeg, skal jeg afsløre det nu, kun handler i 365. Det har jeg tænkt mig. Jeg har prøvet ret mange steder, og dem, der ser den her vlog, nu har jeg spoilet det. Så jeg vil lige filme mit måneds indkøb, og så forberede mig noget frokost. Ej. Frokosttid. Jeg har fået lavet noget frokost og hivet på en monster. Jeg har egentlig bare lavet mig en sandwich med noget tun, tomat og pesto. Jeg havde et brød liggende, så jeg tænkte, at det så godt kunne rydde det ud, og det smager bare her godt. Virkelig lækkert. Hvis I har set min seneste flyttevlog, så ved I jo, at min sofa er kommet op. Hvilket er så mega dejligt. Det er også her, jeg har siddet i dag og spist mormor frokost. Det er altså bare lidt noget andet at sidde her, i stedet for at sidde op på mit spisebord. Både at spise og arbejde på computeren og så videre. Så bliver det sådan lidt, man sidder der bare en hel dag, så det er altså lidt rart at kunne sidde i den her. Bare lige købe sådan en fnugrulle, så man kan få det væk. Alt det sådan lidt halvbeskidte, der samler sig. Men jeg har faktisk fået disse her hjem. Jeg har købt inde på Banes hjemmeside, som er sådan nogle coffee table books, som jeg tænkte, at jeg skulle have ind i mit vitrineskab. Og så har jeg faktisk også min fødselsdagsgave, jeg har fået. Jeg har været lidt i tvivl, om jeg skulle lave sådan en, hvad jeg har fået i fødselsdagsgave. Jeg kan ikke finde ud af, om det stadigvæk sådan er spændende eller ej, men der har jeg også fået en bog. Det var det, jeg ville prøve at sige, som skal sættes ind i vitrineskabet. Jeg tænker måske, min plan er, at jeg laver en sidste flyttevlog, som bliver den, hvor at jeg får færdiggjort sådan stuen. Højst sandsynligt får sat nogle af mine nipsting op. Lige pt. Har jeg samlet alt i hjørnet her. Der er stadigvæk den her kasse, som indeholder alle de flytteting, jeg har. Der er nogle plakater, der skal op og hænge. De her kasser skal op og hænge. Og så skal jeg også sætte alle de her planter sådan lidt rundt. Jeg har faktisk en pakke her, jeg lige burde pakke ud. Den er bare ligget her. Og så skal jeg lige have fjernet nogle af de her ting, der er på bordet her. Men jeg synes bare, alt i alt ikke har rodet lige så meget mere, som det gjorde før, hvilket er mega lækkert. Så jeg tænker faktisk lige, at jeg vil få clearet overflader, og så vil jeg lige få støvsuget herinde, og ja, i de andre rum. Det kunne være, det kunne være ret lækkert. En lille smule lyst til at kigge den her kasse igennem. Som jeg har nævnt tidligere, så var det faktisk den første flyttekasse, jeg pakkede ned. Hvilket betyder, at det sådan var alle de små nipsting, jeg havde rundt i mit værelse før. Grunden til, at jeg ikke har pakket det ud endnu, det er fordi, at mange ting, jeg tænker, jeg egentlig enten skulle stå i vitrineskabet, eller i de kasser, som jeg viste før her fra IKEA. De skal jo op og hænge på væggen. Samtidig med, at der sikkert også rigtig mange ting, der kan stå i vindueskarmen og på bordene. Og det er jo bare decideret nipsting. Og jeg føler lidt, det er sådan, at det sidste, jeg kunne sætte op, der er sikkert også mange ting, jeg tænker at sætte inde på mit soveværelse. Det er stadig ikke meget underligt for mig at sige stue og soveværelse. Så jeg ved, at jeg blander meget tit rundt i det, men den er røvtung, den er flyttekasse. Og jeg ved heller ikke, om de ting, der er her i, er nogle ting, jeg tænker sådan at gemme alt sammen nu. Ja, hvad er det, jeg prøver at sige? Der var måske også nogle af tingene, jeg sådan skal ikke synes er lige så pæne mere, eller måske hellere vil ønske mig noget andet, eller et eller andet lignende, så jeg kunne godt overveje lige at sidde her en times tid og kigge det igennem, og så bagefter begynde at lave noget aftensmad. Jeg var bange for, at jeg mister overblikket, hvis jeg
jeg begynder at pakke det hele ud. Det er det for eksempel en, hvad hedder det, lyskæde til altanen. Og jeg har en plan med, at jeg godt kunne tænke mig selvfølgelig at få lavet en fed altan. Jeg tror bare ikke, det bliver den her sommer, så jeg føler lidt, at jeg vil lave sådan et altanprojekt på et andet tidspunkt. Så det kan være sådan en video på sig selv, det er det, jeg prøver at sige. Men jeg kunne godt overveje bare lige at sidde og kigge det igennem, pakke noget af det ud. Hvad jeg egentlig tænker sådan og reelt gemme i min lejlighed. Nå venner, nu er klokken altså blevet 6, og jeg har sat noget aftensmad over. Jeg har egentlig bare tænkt mig at varme nogle rester. Jeg tænkte, at jeg lige så godt kunne få tømt ud i de rester, jeg havde fra den her uge, i stedet for at lave noget nyt. Fordi jeg havde faktisk planlagt, at jeg enten skulle lave noget pastaret, eller noget indbagt pandekage lignende. Men grundet af, at jeg ikke fandt avocado i dag, så tænkte jeg, at det var egentlig bare bedre, at jeg spiste mine rester fra ugen af. Men det, jeg egentlig har varmet, er egentlig bare sådan en gryderet med både kartofler, kidneybønner, gulerødder, løg og majs blandet sammen. Det skal lige op og koge. Det ser faktisk ikke super lækkert ud lige her, men det smager helt vildt godt. Det er faktisk en opskrift, jeg har fundet på TikTok. Jeg kan lige skrive hendes navn lige her. Jeg har lavet det ret mange gange før. Det er egentlig bare sådan en mexicansk inspireret gryderet, vil jeg nok kalde det. Og lige nu skal det egentlig bare varmes, og så skal jeg lige have tilføjet noget vand. Og så har jeg så lige tænkt mig at proppe noget paprika, spidskom og hvidløgspulver i. For at give det sådan lidt mere smag. Det smager helt vildt godt, og er virkelig lækkert. Og så tænker jeg bare at toppe det med noget creme fraiche. Og så har jeg faktisk lige smidt et brød ind i ovnen til at blive varmet. Det var også et, jeg havde fryseren fra, da jeg holdt fødselsdag, så jeg tænkte lige at få ryddet ud nogle rester, og så kan jeg starte næste uge med helt ny sådan madplan. Jeg laver ikke madplan, men men sådan en helt ny ting, jeg havde købt ind til i dag. Lige nu venter jeg bare på, at det hele bliver varmet, og så glæder jeg mig til at spise, fordi jeg er faktisk ret sulten. Så er der sgu varme aftensmad, og lige dækket en lille smule pænt op. Det er vel søndag. Ja. Og det smager voldt godt det her. Virkelig, virkelig godt. Mm. One day forever. Det er en pisse fed vinkel, det her. Som man måske kan fornemme, at klokken blevet en del siden sidst. Så meget, at jeg tror, at jeg bliver liggende her andet end når jeg skal ud og tisse på vores tænder. Men jeg har faktisk bare totalt stenet computer, siden jeg spiste aftensmad. Og lige pludselig så gik tiden sgu bare fra mig. Og jeg skal også lige have booket nogle billetter til et lagersalg, min mor og jeg skal til. Og så er jeg simpelthen så i tvivl, fordi jeg har fundet et sengetøj inde på Tjernia Tricot, jeg helt vildt godt kunne tænke mig. Jeg kan faktisk få en rimelig okay procent på det ved at benytte Molly, som jeg snakkede om tidligere. Så overvej virkelig, virkelig meget at købe det. De har faktisk virkelig pæne sengetøj inde på Tjernia. Det er, jeg har stadig ikke helt fundet ud af, hvordan jeg rærer min seng pænt. Men jeg kunne godt overveje at købe sådan sengetøj der. Jeg elsker faktisk at købe sengetøj. Jeg ved simpelthen ikke hvorfor. Det er så random. Jeg synes bare virkelig, det er pænt. Vel, huha, jeg tror lige, jeg skal ligge lidt her. Ej, jeg blev lige pludselig træt. Det er helt forfærdeligt. Jeg synes også, jeg har været produktiv i dag. Jeg er ret stolt af mig selv. Det må man godt være nogle gange. Siri, lad være med at snakke. Det er jeg ikke sikker på, jeg forstår. Jeg elsker Netflix. Først og fremmest originale serier. Der er virkelig, virkelig mange gode. Men de er faktisk også virkelig gode til at lave animerede serier. Som i princippet nok. Måske det til børn. Men jeg synes fandme også, det er spændende. Jeg føler seriøst. Ej, jeg føler så pinligt at sige sådan noget. Men altså, jeg elsker jo alt. Der er tegnefilm, der er Disney, der er Pixar, Barbie. Giv mig det hele, altså. Jeg synes, det er fucking hyggeligt. Lige nu der ser jeg He-Man. Og ved I hvad? Jeg synes, det er fucking godt. Så nu skal jeg bare ligge her og se noget tegnefilm. Perfekt søndag. Nu er klokken officielt blevet. Nu skrider jeg i seng. Jeg skal bare lige på tænder først. Ja.
hader, når tandpasta bliver ulækre som den her. Er jeg den eneste, der altid sluger mine p-piller uden vand? Er det underligt, eller hvad? Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg gør det. Jeg tror, jeg er lidt underlig. Jeg har taget min linse ud, så jeg kan ikke se noget som helst. Jeg kan faktisk ikke engang se mig selv. Er det ikke lidt vildt, at jeg skal se tæt på her, for at kunne se mig selv på flipskærmen? Så hvis jeg ser mærkelig ud i ansigtet. That's why. Men jeg tænker egentlig, at jeg skal sove nu. Så derfor så vil jeg sige tusind tak, fordi I har set med på den her video. Hvis I har set til enden og kigger på mig lige nu, så gå ned og læg this emoji. Og hvis du ligesom mig elsker online shopping, så synes jeg altså helt klart, at du skal tjekke Molly ud. Som sagt, det er en gratis app. Både til din telefon og til din computer browser. Det gør det altså bare en lille smule nemmere, når man shopper og godt kunne tænke sig at få en smule rabat. Hvem fanden kan ikke lide det? Der vil være et link direkte ned i min beskrivelsesboks. Ellers så ses vi seriøst bare i min næste video, fordi I'm freaking tired. Hej hej.